Hej og velkommen til tredje lektion. I dag prøver vi at tage fat på underarmen og prøve at tage fat på tennisalbue, eller populært kaldet også musearm for de fleste kontorfolk. Den måde det sker på, det er at i vores underarm, der har vi nogle muskler, der gør at vi kan tage hånden bagud. Vi har nogle muskler, der kan gøre at vi kan bøje hånden og bøje håndledet. Det vil sige, at vi har muskler på den ene side, og vi har muskler på den anden side. Og de muskler, der løber her, som gør, at vi kan tage hånden bagover, de sidder faktisk fast hele vejen herop, løber for hånden, flere forskellige steder på hånden, løber langs underarmen og op på siden af armen og hæfter sig herop. Og hver gang man så bruger de muskler, så kommer der jo et riv herop, fordi musklerne bliver trukket ned. Og hvis man forestiller sig, at man sidder meget med en mus, man sidder og har hånden lidt bagover, man sidder og kører rundt i flere timer i træk, så er de hele tiden på arbejde, de her muskler. Og det vil sige, at de bliver hele tiden irriteret. Over længere tid, og hvis man gør det flere gange, og hvis man ikke får den her variation ind i sin hverdag, så giver det irritation, og det samler sig ved det, hvor det udspringer. Og det vil sige her. Og det er her, at man får det, der populært kaldet er inflammation, altså en irritationstilstand inde i vævet. Og det kan så gøre, at man får ondt. Det man kan gøre, det er, at man skal igen tænke på variationen, tænke på, at man ikke skal sidde med sin hånd hele tiden i den her position med en mus flere timer i træk, eller bare en halv time i træk. Man skal sørge for at skifte arbejdsstilling mange gange, prøve at bevæge håndledene i forskellige retninger, så man får bevægelsen, så det ikke bare er permanent, man går her, som om man har, at den er helt stivgjort. Hvis skaden så er sket, og man har meget ondt, det man så kan gøre, der kan man gøre nogle forskellige muligheder. Man kan akupunktur hjælper og kan tage rigtig meget af det. Massage lige så i forhold til at få fjernet inflammationen og få løsnet op igen muskulatur omkring underarmen, som bliver meget opspændt. Og det samme med kinesiotape, som også kan gøre, at kroppen får fokus på at fjerne den her inflammation omkring der, hvor musklerne sidder fast. Og den sidste ting, det kan være en simpel træningsøvelse, hvor man skal bruge en mellemstor vandflaske, der er fyldt. Så skal man sidde over sit bord med vandflasken og med hånden ud over. Og så skal man køre stille og roligt op og ned med hånden. Og man skal køre så langt op man kan komme, og så langt ned man kan komme. Det der er vigtigt, det er at man kører langsom gentagelser, så man ikke kører hurtigt op og ned. Man kører langsomt. Og langsomt. Ja, det kan man gøre i sin hverdag. Man kan gøre det 2 gange om dagen, 3 gange 30 sekunder. Det vil sige, køre den i 30 sekunder, pause, køre den i 30 sekunder igen, pause, køre den i 30 sekunder. 2 gange om dagen, køre den sådan her. Op og ned. Her der sætter vi fokus på, at hvis der er lidt vægt herude på, og det er vigtigt, at det skal være en mellemstor vandflaske, der er lidt vægt i, så beder vi muskulaturen om at arbejde noget mere. Det vil sige, at der kommer noget mere blodgennemstrømning. Og det vil sige, at blodgennemstrømning det er godt for helingsprocessen, og det vil sige, at det er godt til at kunne fjerne den her inflammation, så man ikke har det i underarmen. Så variation, og så de forskellige behandlingsmuligheder, akupunktur, massage, kinesiotape, træningsøvelsen. Det er det, man kan gøre, hvis skaden er sket, og man har musearm. Ellers variation. Tak for den her gang.